Hej alle sammen, jeg håber min lyd er blevet bedre. Og jeg ved godt, jeg lavede mange videoer i går, ja. Men nu ved jeg, hvad jeg vil i dag. Jeg syger. Jeg vil se, om jeg kan klare det med at få 1000. Så gør det, guys. Skylder jeg mig is. Ej, det var sjovt for mig. Godt, jeg skal lige hurtigt finde ud af det her. Okay, godt, jeg må vaske den. Sidste gang. Vidste jeg ikke helt, hvad jeg skulle. Og det var lidt dumt. Og det værste er, alle sat op på 20. Jeg kan ikke lide den. Og det betyder også så, at den går hurtigere. Skal jeg skræmme mig? I hvert fald ikke endnu. Ja, som sagt, vi skal spille Fortnite af Freddy. Igen, og ved I hvad? I er sammen med buddies. Jeg er død her. Nej, jeg er ikke. Jeg gider heller ikke at dø. Ej, hvor det er svært. Tror mig, jeg er bange lige nu. Seriøst. Hvad med sådan ham der? Sorte Freddy kommer jo. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg kan ikke huske. Du skal ikke skræmme mig. I hvert fald. Ikke endnu. Stop det der. Oj. Guys, ja. Lad være at skræmme mig, guys. Bøh, åh, I skræmmer mig. Ej, jeg skal også. Jeg er bange, okay, guys? Forsvind. Gå med jer i. Hvis jeg klarer den, ikke? Jeg har ikke fået 1000 nu, jo. Som I måske godt kunne have set for længst. Skal I ikke bare være kommet der? Ikke jeg, vel? Men. Jeg blev stresser. De stresser også mig. Skal ikke. Kom. Må jeg sige det til dig? Jeg har ikke fortjent det. Som I måske godt kan se, stresser jeg helst, men jeg klarer det der. Hvordan fuck rullede det der? Jeg skal ikke klare det nu, altså, ikke? Nu er det så. Gå væk! Ingen gider se dig. Jo, dem der var kønne.
lige se, at jeg klarer den. Jeg stresser af helvedes. Jeg er faktisk mig lidt højere, så I kan høre mig bedre. Jeg klarede den faktisk. Guys, vi i min bodies. Guys, det grønne er vand. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det eller ej. Men ved I hvad? Tak fordi... Ej, hvad for sjov. Tusind tak, Graves, så meget. Ej. Stop, så meget. Det er nu. Hvad er det nu? Hvad kan jeg eller... Jeg ved faktisk, jeg ikke kan sådan noget. Jeg må tage ham dermed. Og tage min kone med ham. Han ved godt, at der er noget sted. I'm sorry, I'm about to shut up. Ham der kan ikke huske, hvad nu gjorde. Jo, han skræmmer bare en. Så jeg skal have 2.000 for at klare. Få den der. Og jeg har 1.000. Se, der er 1.000. Det gider jeg ikke. Det tør jeg ikke engang. Han der tør jeg også. Hvad gør han? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager med så. Den er faktisk bare irriterende. Jeg ved ikke, hvad jeg skal af med. Tak for en vandstød. Jeg tager sådan. Jeg ved godt, det er dumme. Det er dumme. Jeg ved det godt. Men jeg er klog. Så jeg ved, hvad jeg gør. Yes. Man skal lige spørge ham, når han ikke sætter sig ned. Stop det der. Og tisse mig. Helt i orden.
Jeg tager chancen igen. Hvis jeg var død der, ikke? Jeg må dem. Guys, just stress her. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Freddy himself doesn't come off stage very often. Freddy becomes a lot more active in the dark, though. So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots. Jeg var tæt på. Jeg var tæt på. Jeg kan. Jeg skal ikke gøre det. Guys, jeg ved det bare, okay? Hvis jeg gør det igen, så bare tage det helt afslappet. Prøv at lade mig fucking dø. Jeg bandede ind.
snakker ham. Nej, det er ikke tid. Det er ikke tid, jeg er til at dø. Jeg dør. Jeg skal fucking få 2.000. Jeg skal. Jeg får det i den her video. Det ved jeg bare. Okay. Fuck af. Jeg gider ikke have dig op, faktisk. Snede ind, please. I could hear you breathing. Det gør du bare ikke. Ej, hvorfor kom den også ind? Oh my god. Den blev sat på en... Jeg tager ikke af den, så nej. Hvorfor? Hvorfor skal mit liv være så lort? Jeg skal klare det her pis, okay? Sorry guys, men jeg skal klare. Jeg føler mig ikke utryg med det her spil. Jeg har taget 18 minutter med det her. Jeg klarer det, guys. Jeg ved det. Jeg er den bedste. Men please, giv et like for det her, for jeg gør det ikke uden nogen grund, okay? På en måde kan man godt se. Jeg gider ikke have dig, Burs Krem. Flyv til månen. Jeg kan ikke lide dig. Okay, du må nu til at fortælle mig det der. Tak for sproget. Den er ret irriterende, den der. Ej, jeg lyste på dig, inden jeg ved det. Jeg lyste på dig, du står der. Jeg lyste på dig. Jeg lyser på dig. Guys, jeg kan ikke få noget derpås. Styr den altså, så jeg gør ikke en skid.
Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Okay, så lad mig spørge mig. Det kan jeg heller ikke. Ej, hvor det er bestresset. Fjern dig fra mit udseende. Undskyld, jeg var stille. Jeg bare var meget koncentreret nu. De kom på begge sider, så. Det er noget af det tjeneste, jeg kender i hele mit liv. Ved I hvad? Det bliver en anden gang. Ved I hvad? Tusind tak, fordi I så meget på den her video. Og ja, ved I hvad? Hej hej.